Lilla Jim. En dag var Thomas, Percy og Toby mødt op ved Natford station, da kontrolchefen ankom. Toby, jeg har brug for, at du undersøger minen for at se, om alt går, som det skal dernede. Det gør jeg gerne, chef, svarede Toby. Toby fik signal til at køre, og afsted var han. Stedet lignede umiddelbart sig selv. Men pludselig opdagede hans togfører noget. Pip. Mærkeligt, mumlede togføreren. Jeg kan ikke se noget lokomotiv. Vent, sagde Toby. Jeg kan godt se noget. Ja, hvis I kan hjælpe mig med at komme ud af remisen, så må I tage rigtig flinke. Et forfaldet lokomotiv holdt inde i remisen og så meget trist ud. Nå, råbte togføreren. Det må jeg sige, Toby. Du har fundet endnu et lokomotiv. Hvordan får vi det ud? Vi har jo nogle blokvogn. Der er en blokvogn tæt på, sagde lokomotivet. Super, sagde Toby. Tusind tak. Kald mig Lilla Jim, svarede lokomotivet. Mange tak, Lilla Jim. Efter at par kraftanstrengelser var Lilla Jim blevet anbragt på en blokvogn. Du er et meget gammelt lokomotiv, smilede Lilla Jim. Jeg er endelig fri. Så lidt svarede Toby. Hvorfor var du inde i remisen? Fordi jeg ikke nogen ting, der ikke var så smarte, svarede Lilla Jim. Jeg har været inde i remisen i mere end lang tid. Nu er jeg endelig blevet befriet. Nå, tænkte Toby. Det lyder bekendt. Nå, men lad os nu komme afsted. Og afsted var Toby og Lilla Jim. Kontrolchefen var meget stolt af Toby. Endnu en gang har du fundet et lokomotiv, der er blevet glemt, sagde han. Det må jeg sige, at du har talent for. Specielt tak, svarede Toby. Vi sætter Lilla Jim i stand, så han kan arbejde i et... Jeg tænker, jeg skal arbejde sammen med smaltsporslokomotiverne. Hvor godt tænkt, svarede Toby. Velkommen til, Lilla Jim, fløjtede Sir Handel. Mange tak, Sir Handel, smilede Lilla Jim. Nu arbejder Lilla Jim lykkeligt sammen med smaltsporslokomotiverne. Han stopper ofte ved Cobrands Gate for at snakke med nogle af dem, og han er blevet gode venner med Peter Sam. Selvom han har gjort nogle ting i fortiden, der ikke var så godt, så var han stadig glad for at kunne forbedre sig og være et virkelig nyttigt lokomotiv. Jeg har aldrig følt mig så lykkelig før, smilte han. Jeg kan godt forstå, svarede Peter Sam. Det er jo også god grund til at være.